Ja, hej. Ja, jeg er på vej. Hvad? Ja, selvfølgelig. Ja, det er om 10 minutter højst. Ja, det er godt. Ja, hej. Jeg har ikke 10, skat. Skat, jeg har ikke 10. Morgen lige inde i køkkenet. Kald på hende, ikke op, prinsesse. Det er Carsten. Ja, det er mig. Hej. Han kører nu. Endelig. Ja, så kom så hurtigt som muligt, ikke, Frank? Glæder mig til at se dig, baby. Er vi så bare os to? Ja, Per, han er lige kørt med lille bil, så skynd dig så hurtigt, du kan. Perfekt. Så ses ingen længe, Frank. Bare sove, vær en smule overbærende. Luk dine øjne, lille skat, når du åbner den sikkert gået. Jeg ved det godt, lille skat, kan ikke følge den alene. Luk dine øjne, lille skat, når du åbner den sikkert gået. Jeg har mange elefanter på min rute, den er lang, og jeg vil gerne have tidligt fri, så vil I ikke nok tage jer sammen. Jeg har